sammen. I dag der vil jeg lave en Askeby-video, og det her det er min kusine Katja, og hende er med igen i dag. Ja. Vil du læse spørgsmålene op? Ja. Forhold eller single? Single. Forhold. Hvad hedder jeres bedste veninde? Sara. Det ved jeg ikke, for jeg har flere end en. Det lyder lidt underligt. Har I nogle dyr, via hvilken? Ja, jeg har fugle, og jeg har hunden, og så har jeg alle de der, så har jeg katte, og så har jeg alle de der dyr, der for eksempel er ude på en gård. Jeg har 2 katte. Simpelthen 2 katte. Simpel. Hvor gamle er I? 13? 9. Hvem elsker I højst i jeres familie? Okay, må man vælge 2? Ja. Okay, min mor og far. Ja, det vil jeg også sige. Yndlingsmad. Flæskesteg. Boller og kaj. Yndlingstal. 17. 7. 17, 7. Hvor er I henne? Vi er hjemme på mit værelse. Ja. Oj, okay. Det var forkert vej. Det er bedste minde sammen. Tivoli. Vi var i Tivoli sammen, er det ikke? Jo. Ja. Hvad kan I bedst lide ved hinanden? Alt. Sådan. Alt. Det var sygt. Alt. Ja, jeg kan lide alt hende her. Så ja, men det var alle de spørgsmål. Så Det var alt for sådan for i dag. Hej hej! det var meget kort, ikke også? Næ.